Ja. Så det er simpelthen Danmarks giftigste plante. Og det, der jo er uhyggeligt, det er, at der ikke er nogen modgift. På Stenomuseet i Aarhus holder Anne Murmann Hansen rundvisning i museets medicinske urtehave. Og Anne har et klart mål for, hvad gæsterne skal have ud af dagens rundvisning. Jeg vil gerne have, at de tager en skepsis med i forhold til, hvad de spiser. At de er blevet opmærksom på, at selv tilsyneladende uskyldige planter faktisk godt kan have nogle indholdsstoffer, som gør, at man skal lade være med at spise dem. Så er det så spørgsmålet, hvor vi skal... Jo, ved I hvad? Altså, jeg lovede jer jo noget om giftplanter. I skal have Danmarks giftigste plante, inden vi går videre. Så vi skal herover til vores fugtige bed. Gifttid er en skærmplante også. Det er ganske, ganske små mængder, der skal til. Med det nye nordiske køkken, så er der en masse mennesker, som stort set er villige til at spise hvad som helst. Og som ikke er kritiske med, hvad de putter i munden. Så derfor så er jeg til en vis grad djævelens advokat med at sige, jamen tænk jer om, når I spiser. De fleste ting kan man godt spise en lille smule af. Der er noget, man absolut intet skal spise af. Og så handler det om sund fornuft. Selv ofte anvendte bær som hyld er ikke så uskyldige, som de ser ud til. Bladene skal I ikke spise, og når I bruger bærene, så skal I også sørge for ikke at få dem med, fordi der er eller få stænglerne med, fordi der er faktisk et kraftigt afførende stof, et ukendt stof, der er faktisk ikke været forsket ret meget i hyld. Hvis I ser på det her, så skal man ikke lade sig forlede til at tro, at det er en sødskærm, som vokser vildt. Den her er skarntyden har bredt sig meget inden for de senere år. Jeg har den i mange grøfter rundt omkring. Og sødskærm finder man også for vildt. Hen mod rundvisningens slutning er der stadig et ubesvaret spørgsmål tilbage. Har deltagerne fået det ud af rundvisningen, som Anna havde tænkt sig? Jeg synes, den der forsigtighedsregel, altså... Først så sagde hun jo, at man skal vide, hvad man gør. Så det vil sige, at man skal jo læse lidt om det, inden man går ud. Ja, især i forhold til, da vi stod og snakkede om det her bagefter, hvor der var nogen, der sagde, at nu var de mere skeptiske i forhold til, hvad de vil spise. Og det synes jeg jo er en stor succes.